Her vil jeg så udlede udtrykket for kinetikken for den her situation med en kompetitiv hæmmer, som du har set i forrige video. Så vi starter igen, som altid med restart. Og så vores reaktionshastighed er jo, ja, hvordan laver vi produkt? Vi laver produkt fra enzym-substrat-komplekset med den sædvanlige K2. Hastighedskonstant. Okay. Den ved vi så ikke, hvad er. Så nøjagtigt som før, så bruger vi steady state. Og det er sådan set nøjagtigt, som vi plejer, så vi kan lave enzym-substrat-komplekset fra enzym og substrat. Og det er sådan set den eneste måde at lave det på. Vi kan forbruge enzym-substrat-komplekset ved at omdanne det til produkt, eller ved at gendanne eller ja, ved at gendanne fri enzym og fri substrat. Og det er så med K-1 gange EA. Og det løser vi så for EA. Det er nøjagtigt som før, da vi udledte den almindelige Michaelis-Menten udtryk. Okay, vi ved så ikke, hvad koncentrationen af det frie enzym er, men det finder vi så på den her måde som før. Ikke? Fordi vi ved, hvor meget enzym vi startede med, altså hvad vi tilsatte i opløsningen. Ikke? Og det må så være lige med fri enzym, enzym-substrat-kompleks, men nu kan det så også være enzym, der er bundet til vores hæmmer. Så der er et ekstra led her. Og det kan vi så løse for E. Okay, det betyder så, altså, at den er, der er det her ekstra led. Det betyder så, at der er et nyt led i ligningen her, som vi stadigvæk ikke ved. Så det er hvor meget et hæmmer, der er bundet til enzymet. Men det kan vi så få fra den her ligevægtskonstant. Og her kan vi så gå ud fra, at de er i ligevægt med hinanden, fordi der er ikke rigtigt, det her kan ikke gå videre til noget produkt eller noget andet. Så når det først er nået hertil, så kan det sådan set kun gå tilbage. Så her kan vi finde vores enzym-substrat-koncentration ud fra ligevægten. Så vi har vores hæmmerkonstant, og det er så lige med fri enzymkoncentration, fri hæmmerkoncentration, divideret med reaktanten, som så er enzym-hæmmer-komplekset. Og det, derfra kan vi så finde i. Der kan vi finde enzym-hæmmer-koncentrationen. Okay, og der skal jeg lige huske, det er et lighedstegn, jeg skal have her. Sådan. Og så kan vi så spørge, hvad hvordan vores reaktionshastighed ser ud. Okay, så den ser så ud på den her måde. Som før, nu ændrer jeg det til non-executable math her, ikke? Som før vil vi jo gerne have noget, der ser sådan her ud. Så det vil sige en tilsyneladende kokat. Gange i 0 gange s, eller gange a i det her tilfælde, divideret med en tilsyneladende km plus substratkoncentrationen. Okay, så ligesom før, det kan jeg også få ved at ja, definere nogle konstanter her. Så jeg har, ja, det vil jeg gerne vil have. Hvad jeg har, det er så nogle konstanter gange E0 gange A divideret med noget, der er ganget med A. Så det er for eksempel den her. Og noget, der ikke er ganget med A, så for eksempel det her.
Og så kan jeg så finde det, jeg gerne vil have. Hvis jeg lige kopierer det her. Ved at dividere det her. Ups. Det her med B. Det her med B. Så det forsvinder. Og det her med B. Sådan. Okay. Så lad os prøve at se, hvad A er, for eksempel. Så A, det er alt det her oppe, som ikke er i 0 eller A. Så hvis jeg snupper den, så skal jeg lige huske at fjerne i 0 og fjerne A. Godt, så får jeg det. B, så skal jeg så finde det, der er ganget med A. Og det, er sådan, det gør det lidt svært her. Fordi ja, der er noget, der er faktoret ud og sådan noget. Så det jeg gerne vil gøre her, det er, at jeg tager nævneren, altså denominator, fra ligning 5. Og nu trykker jeg kommando L, og så siger jeg, at jeg vil gerne have nummer 5 her. Og så mangler jeg lige en parentes. Så får jeg det her. Så det her, det er bare det her, hvor det hele er ganget igennem. Og det gør det lettere. Nu er det meget let at se, hvad der er ganget med A. Og hvad der ikke er ganget med A. Så B her, det er det, der er ganget med A. Og C, det er det, der ikke er ganget med A. Så det er det her. Okay, og det vil så sige, altså vores tilsyneladende kroket, det er A divideret med B. Så det er stadigvæk K2, og vores tilsyneladende KM, så det er C divideret med B. Så det er så det her. Og lad os se, om jeg ikke kan gøre det her lidt simplere. Sådan her. Okay, så det blev faktisk lidt simplere. Så hvad har vi her? Vi har ja, egentlig det her, man kan skrive det her som to brøker. Så hvis jeg lige igen i non-executable math, hvis jeg lige kopierer det her, så kan jeg sige, at det her, den ene brøk, og det er jo KM, og så gange med den anden brøk, hvor jeg så fjerner det her, sådan her. Godt. Så ja, så det vil jo så sige, at mit KM, det er det her. Og på app. Det er så KM gange det her. Og det her, det kan jeg så, den her brøk kan jeg dividere, altså I divideret med K.
Lad mig bare lave det her non-executable math. Nej, det er sådan set fint. Lad mig bare gøre det her. Så det er km gange med det her. Slut med det her. Og hvis jeg så dividerer det her ud, så er det i divideret med k divideret med hæmmerkonstanten plus 1. Og det kan vi så lige simplify. Der skal jeg lige have det her gange, tror jeg. Ja, så får jeg nøjagtigt det samme her. Og det er det udtryk, som vi så i sidste video.